Alle klubber kender det. Listen. Størrelser, navne og numre, der skal samles ind inden sæsonstart. Men i klubbens egen portal krydser du bare holdet af, spiller for spiller. Tillæg og priser regner sig selv. Et tryk, og bestillingen er hos B2B Sport. Hos os går den direkte i produktion. Trykket, pakket og klar. Og klubben, I følger bare med hele vejen. Og så er det hele handler om. Nemt, effektivt, mere tid til sporten. Og platformen kan mere. Åbn shops med personlige koder, så trænere og ledere selv kan bestille deres sæt. Lav fanshops til familie og fans. Og medlemsshops med jeres egne mærker. Og det hele samlet i ét overblik i portalen. B2B Sport. Skal vi også sætte jeres klub op?